er tid til Teen Time på dit tv. Hej og velkommen til Teen Time. Super fedt, at du tunede forbi kanalen her, og vi er klar med et super fedt show til dig. I aften der skal vi snakke om arbejde, og så sidder du måske og tænker derhjemme, hvordan kan det overhovedet være spændende at arbejde? Men tro mig, Teen Time har formået at gøre arbejde til et helt vildt interessant emne. Så kig med her og se, hvad det er, vi skal snakke om. For eksempel så skal vi ind og snakke lidt omkring det her med anderledes mål og anderledes passioner, anderledes arbejde. Og så derfor har vi så fået en lokal rapper til at lave en rap til os. Prøv lige at kigge med her og se, hvad han kan. We go crazy, we love much, we stay free. You can catch us, cause we're on that live spree. And we work hard, we take part, we think smart. Shackle breakers when there is no guard. We go beyond what normal folks don't go, because self-believing is one way we grow. And fear is definitely not a part of our being. Look, successful are we anyway because of the gang. Så det her var altså en lille forsmag på, hvad det er, vi skal se lidt nærmere på i dag. Men med mig her i studiet har jeg selvfølgelig dig, Anna Christine. Og vil du ikke forklare lidt omkring, hvem det er, du er, så den seerne også ved, hvad sådan din baggrund er lidt af hvert omkring dig? Jo, jeg hedder som sagt Anna Christine, og jeg bor i Silkeborg sammen med mine to brødre og min mor og far. Og så går jeg ind på handelsskolen på andet år, hvor jeg læser sådan til handelsliv inden for detail. Og så arbejder jeg i biografen her i Silkeborg, og så i Rema 1000 ude i Risenbro. Okay, så du arbejder både i biografen og i Rema 1000? Ja. Okay, fedt. Hvad er sådan din hobby? Er det at arbejde, eller har du en anden hobby, som du går op i? Ja, altså, jeg bruger meget tid på arbejde, også fordi det er noget, jeg gerne vil fremover. Okay. Og så bruger jeg selvfølgelig også tid med mine venner og familie og sådan noget. Ja. Ja, det er altid rart lige at have det her frirum, hvor man bare kan lægge alle forpligtelserne på hylden, og så bare, puha, slap af. Men jeg tænker, det lyder som om, at du er meget sådan passioneret menneske og sådan målrettet og sådan noget, eftersom du siger, at arbejde det er noget, som du gerne vil fremadrettet. Vil du ikke forklare lidt omkring den passion, du har for arbejde? Jo, jeg startede som 15-årig at arbejde, fordi jeg altid har lært hjemmefra, at man skal tjene sin egen penge, hvis man gerne vil have noget. Okay. Ikke fordi mine forældre ikke har givet mig ting, men hvis der var noget ekstra, jeg skulle have et ny mobil, så skulle jeg selv kunne købe det. Okay. Og så starter jeg med at få et job i Rema 1000, om på Nørrevinget, også i Silkeborg, hvor jeg egentlig bliver grebet af det der med arbejde, og jeg begynder at få rigtig mange timer og sådan noget. Fordi jeg egentlig spørger min chef, om jeg egentlig kan få flere timer, fordi at det er det faktisk noget, som jeg er blevet grebet af. Mm. Og så har det faktisk egentlig bare været noget, som jeg har holdt ved okay. i så lang tid. Fedt. Så det, som der startede med at være noget, du skulle for dine forældre, det endte faktisk ud i, at du fandt din passion i livet nærmest, det her med at arbejde. Hvad er det ved arbejde, som der er interessant for dig? Altså det var egentlig først starten. Starten var egentlig bare, at Rema greb mig. Den måde, man kører en butik på, og man er chef, og man skal holde styr på 40 medarbejdere, og man skal få det til at fungere og sådan noget. Og du ligesom, den ydelse, du gør i butikken, det kan også være med til, hvor meget du får i løn. Så jeg kan godt lide det der med, at man selv ligesom skal yde en service og ansætte de rigtige mennesker for ligesom at kunne få flere penge. Så det lyder på dig, som om det ikke er bare selve arbejdet, men faktisk ledelsen af det der med at få en virksomhed til at fungere, det lyder så formelt, men altså det med at være lederen på et arbejde og sådan noget, er det som der sådan har sådan grebet dig, som du selv siger, og sådan drevet dig til at yde mere og gøre mere og ønske mere? Ja, det er selvfølgelig også det der, at man kan kunne give folk, som måske har haft en dårlig dag eller sådan noget, og også dem, som selvfølgelig har haft en god dag, og ligesom kunne give dem et smil med på vejen og sådan noget. Man kan hjælpe andre mennesker, for jeg er meget omsorg. Jeg er meget omsorg over for andre mennesker og sådan noget. Jeg vil gerne give dem noget godt, altså, fordi vi er i en verden, hvor vi alle sammen skal have det godt. Ja, det tænker jeg virkelig er et godt udgangspunkt at have i hvert fald, især hvis det er, at du gerne vil have din egen virksomhed en dag eller et eller andet, tænker jeg. Så det er faktisk både den menneskelige del af det at have en virksomhed, men også selve arbejdsdelen, det man yder i butikken. Det kan du også godt lide. Ja, jeg kan rigtig godt lide det der med, at man både har et ansvar selv, og man har også lidt et ansvar over for andre mennesker. Altså du skulle ligesom kunne give en service, så folk har lyst til at komme herhen, i forhold til de har lyst til at komme hen i en anden virksomhed. Og så også det, at du udfordrer dig selv, for jeg vil rigtig gerne være købmand og have min egen Rema 1000 fremad. Og det kan også gøre, at jeg skal udfordre mig selv, og jeg måske ligesom skal tage nogle svære valg,
frem for hvad man vælger fra og til. Men ja, det er i hvert fald det, jeg gerne vil. Okay, hold op. Du lyder virkelig målrettet i, hvad du siger omkring arbejde og sådan noget. Men hvad tænker du? Tænker du, at der er mange teenager, som der har et fritidsjob, eller er du bare one of a kind? Ej, jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der har et fritidsjob. Nu arbejder jeg også sammen med rigtig mange unge, og jeg har også haft rigtig mange forskellige jobs for at finde ud af, om det var det rigtige, jeg ville, at have min egen Rema og sådan noget. Ja. Og det er jeg så kommet frem til, at jeg vil. Men jeg tror, der er rigtig mange unge, der har, fordi jeg tror ikke, det er kun af mine forældre, der siger, at jeg ligesom skal betale min egen ting. Nej. Altså til en vis grænse selvfølgelig. Og det er også sådan, hvis du gerne vil noget inden for detail, så er det en rigtig god start at få et job. Okay. Så du tænker altså, at der er mange unge, som der har et arbejde, fordi at de netop har brug for at købe de ting, som ens forældre ikke vil købe til en, eller hvad? Ja, det tror jeg faktisk, at der er mange unge. Eller så er der i hvert fald mange unge, der gerne vil have det. Altså nu er det ikke så nemt at få jobs her i tiden, når der er krise og sådan noget. Jeg tænker, det er ikke så voldsom krise. Så hvis man sidder ude og tænker, at jeg har virkelig lyst til at tjene nogle penge, så synes jeg endelig, at man skal gå for det. Eller hvad vil du råde dem til, hvis man sidder derhjemme og tænker, jeg vil virkelig gerne have et job, men ikke hvis der er krise-agtigt. Er der for meget krise til, at man ikke kan få et arbejde i dag? Eller? Nej, altså det er værre. Altså jeg synes, hvis jeg skulle give godt råd, så synes jeg, at folk de skulle gå ud og søge et job, inden de bliver 18, fordi det er rigtig svært at få et job over nu 18. Altså hvis man er over 18, er det svært at få et job? Det er rigtig svært. Okay. Hvor det er meget nemmere, fordi at virksomheden vil hellere have unge arbejdere. Hvordan kan det være, at virksomheden hellere vil have nogen, som der er unge, og som der har skolen og vennerne at tænke på? Hvordan kan det være, at det er mere attraktivt? Det er fordi, at de koster halvt så meget i timen og sådan noget. Og hvis nu for eksempel du kunne lave den samme service, som jeg kunne, så ville de jo hellere vælge mig, som er under 18, i forhold til, at de vil vælge dig over 18, hvis vi gør det samme, og du koster dobbelt så meget i timen. Okay. Så det skal man have sig i baghovedet, når det er, at man skal ud og søge et job, at man skal sørge for at sælge sig selv, mens man er attraktiv, fordi ellers så kommer alle de andre i køen først, eller hvad? Ja. Ja. Fordi når du er over 18, så vil de også helst have nogen, som er kendt inden for branchen. Så hvis du har som under 18-årig arbejdet i en virksomhed, så er der også andre steder, du kan komme nemmere ind, fordi du har noget faglig erfaring på det område. Okay, så erfaring er altid en god ting, kan vi så konkludere. Ja. Så søge jobs, når man er teenager, når man er ung og sådan. Hvor, altså, fordi man kan jo ikke bare lige blive ansat i en eller anden stor kontorvirksomhed eller advokatvirksomhed. Eller, altså, hvad er det, man kan? Hvad tror du, hvilke jobs kan man prøve at søge, når det er, man er ung? Altså, du kan altid søge fødevarebutikker, Føtex, Netto, Rema, Bilka og sådan nogle, fordi de kan altid bruge nogen under 18. Okay. Så kan du søge en Fitness World, de tager også imod under 18 og sådan noget. Der er rigtig mange steder, hvor de tager imod under 18, for eksempel også i biograferne. Der er rigtig mange virksomheder, for eksempel. Men problemet er bare, at i en advokatvirksomhed, der kan de ikke tage dig ind, fordi der skal du have en høj uddannelse for det. Det er noget, hvor det ikke kræver en direkte uddannelse for at komme ind. Ja, okay. Så man skal prøve at tage de der lokale små virksomheder, der ligger omkring en måske, og se, om de har brug for noget hjælp. Jeg kan huske dengang, at jeg selv var ungarbejder i nogle forskellige virksomheder. Det første arbejde, jeg fik, det var faktisk i en bager.
hvor jeg fik lov til at stå bag kassen og sælge brødet og gøre rent og alt muligt. Så jeg havde en masse forskellige ting, som jeg skulle, men det var netop også i en mindre butik, som der lå tæt på, hvor jeg boede. Og de tog mig ind, og jeg var kun 13 år og sådan noget, men jeg fik lov til at lukke kassen og lukke butikken og det hele. Så jeg tror også, at der er håb. Selvom man er ungarbejder og mindreårig, så kan man sagtens få et job i dag. Det tror jeg i hvert fald. Men tænker du, at det er godt at have et arbejde? Er det en positiv ting at have et arbejde, eller skal man bare have det for ligesom at gøre sig attraktiv ved de andre virksomheder, når det er, at man skal til at have et fuldtidsjob engang? Ja, jeg synes helt klart, det er positivt. Jeg har fået rigtig meget ud af det. Både fordi den uddannelse, jeg tager, det handler også om god kundeservice, så jeg kan sætte mig lidt mere ind i tingene i forhold til måske andre. Så du kan faktisk bruge din uddannelse i praksis, sådan, når det er, at du er på arbejde og sådan noget? Ja, det kan jeg sagtens. Det er et plus. Ja, fordi det er noget, vi lærer om i skolen, men det kommer selvfølgelig også an på, hvilken uddannelse du tager og sådan noget. Og selvfølgelig så får du også lommepenge, hvis du skal ud og rejse og sådan noget. Altså jeg sparer også op til at komme ud og rejse og sådan noget, efter jeg er færdig med min uddannelse og sådan noget. Så det er altid godt, og hvis du skal flytte hjemmefra, altså bare penge. Der er rigtig meget, der handler om, ligesom om penge og sådan noget. Og du skal kunne købe bil, og du skal kunne forsørge dig selv, og du skal kunne købe mad, og du skal have et sted at bo og sådan noget. Og derfor er det bare rigtig godt, at man lærer, at man skal tjene pengene selv, og man måske ikke får alt af sine forældre. Ja, så faktisk din forældres filosofi, det der med, at hvis du vil have mere end hvad der er nødvendigt, så må du selv købe det. Den er faktisk meget sund, eller hvad? Ja. Ja, det tror jeg, du har meget ret i. Det er også noget, jeg selv har oplevet sådan. Jeg har haft en del jobs sådan igennem tiden, og der har jeg da også oplevet, at man får en mere sådan ansvarsbevidsthed. Det lyder meget fint, men du, man bliver mere sådan orienteret om, hvad vil det sige at have penge, og hvad vil det sige at skulle købe noget og betale noget. Og sådan noget. Så jeg tænker, at det er rart at kunne købe sine egne ting og føle sig lidt voksen, når det er, at man gør det. Ja, men lad os lige se en gang. Du har jo arbejdet del, sagde du. Og hvad er din bedste oplevelse, imens du har været på arbejde? Den sådan ultimative oplevelse, imens du har været der. Hvad kunne det være? Det var engang, jeg var på arbejde over i Rema, hvor der kom en kunde, som spørger om hjælp. Og jeg så følger hende ned til varen, og så siger, at den er her og sådan noget. Og hun så sådan siger, ej, det er godt nok dejligt, at du gider hjælpe, og du er da godt nok dygtig. Og hun går faktisk hen til min chef bagefter og siger, at ej, hende skal I godt nok være glad for, I har sådan noget. Og det, man bliver bare så glad, fordi det er ikke altid, at folk er mega venlige overfor dig. Og det betyder bare meget, at du på en måde får klap på skulderen over for kunderne, for det er ligesom dem, du leverer varen til. Ja. Og det er egentlig dem, hele dit arbejde går ud på. Mm. Og selvfølgelig også, at virksomheden tjener penge, men det er ligesom dem, som ligesom kommer ind og kan se alt, hvad du har lavet og sådan noget. Ja, så der så du ligesom kunden blive rigtig glad for din service. Ja. Det er også rart lige at få et skulderklap en gang imellem, når man går der og arbejder hårdt for at svede og få pengene, så er det altså rart nok lige at blive rost lidt en gang imellem. Hvad så med din chef? Er han eller hun også god til at rose dig, eller er det bare hårdt slavearbejde af det hele? Nej, det er bestemt ikke slavearbejde. I starten, når man starter et nyt sted, lige meget hvor mange steder jeg har været, så har jeg altid været sådan, det er rigtig svært at starte steder, men jeg synes, at de chefer, jeg har haft, de har været rigtig gode til at rose en fra starten af. Ja, og det er et plus i hvert fald, at man føler, at man også bliver sådan lidt rost over, hvad man gør. Det bliver værdsat, det som man gør. Det er i hvert fald altid en god ting. Synes du så, at du arbejder for meget, nu når du siger, at du arbejder to forskellige steder og har haft en masse jobs? Synes du, at du arbejder for meget? Sådan, kan du mærke på dig selv, at du skal have lidt flere pauser, end hvad du har? Eller Nej, jeg synes faktisk, det er ret tilpas lige nu. Men det er også med i perioder, så arbejder jeg lidt mere end andre. Og sådan, i ferien arbejder jeg mere. Og så sådan, normalt til hverdag, så synes jeg, at det er tilpas nok. Okay. Men jeg har før i tiden, da jeg startede, hvor jeg kom op på 130 timer om måneden. Og det kunne jeg godt mærke, at det bliver for meget, når du var 15 år på det tidspunkt. Og du stadig går i skole og sådan noget, hvor mit forældre også siger, at det er lige nu bliver du nødt til at stoppe. Ja, ja. Det kan jeg godt forstå, de siger. Altså, jeg skal lige vise dig en video her på min lille iPad her. Jeg skal lige have den frem, fordi at dengang, at jeg havde et fritidsjob, så arbejdede jeg også rigtig meget.
Og nogle gange, så havde jeg det som om, at jeg skulle dø, fordi jeg arbejdede så meget. Jeg var virkelig træt. Jeg kunne slet ikke håndtere det. Og så følte jeg mig nogle gange lidt som den her pige. Prøv lige at kigge med på skærmen her. Did you have a nap today? Så det var altså sådan, jeg følte mig nogle gange, dengang jeg havde et fritidsjob. For nogle gange kan man altså godt arbejde lidt for meget, så må man lige lidt til sin krop nogle gange, og lige tage en ekstra lang lur eller et eller andet. Men nu skal vi til det meget sjove, for nu skal vi til en challenge, som er en quiz i dag, som jeg har skrevet hernede. Og det er ikke hvilken som helst quiz, fordi AK, hvis du har 3 ud af 5 rigtige, så har jeg en krone til dig, fordi så har du vundet. Så vi spiller altså her om kronen. Den kan vi ikke se, vi sætter den herop. Jeg har 5 spørgsmål, og hvis du svarer 3 af dem rigtigt, så får du altså kronen med hjem. Det første spørgsmål lyder sådan her. Hvad er jobpatruljen? Det er nogen, der kommer ud for at sikre sig om virksomheden. Der er nogle forskellige regler for, hvor mange timer du må arbejde som ungarbejder, og de tjekker, om virksomheden holder de regler for både ungarbejdere og dem, som er over 18 år. Det er lige præcis rigtigt. Så ved seeren også derude, at hvis de føler sig snydt på deres arbejde, så skal de altså bare kontakte jobpatruljen. Så nu har du 1 point, AK. Nummer 2. Der er mere end 168 millioner børnearbejdere i verden. Er det sandt eller falsk? Sandt tror jeg det er. Tror du det er sandt? Ja. Er du sikker? Ja. Det er sandt. Er det ikke vanvittigt? Altså, så kan man jo have et arbejde herhjemme og tænke, det er rart, jeg kan ikke arbejde så meget, jeg har lyst, og så tjene så mange penge, jeg har lyst til. Men altså, der er andre lande end Danmark, hvor det ikke er sjovt at gå på arbejde. Altså, så man kan godt være lidt glad for jobpatruljen en gang imellem, som der lige holder øje med, om man får overholdt sine rettigheder på jobbet. Så nu har du altså 2. Nummer 3. Hvor mange timer må en ung arbejde på en almindelig skoledag, hvis man er mellem 13 og 14 år? Så må du arbejde 2 timer. Hvordan vidste du det? What? Det er jo vanvittigt. Ja, det er rigtigt. Hvis man er mellem 13 og 14 år, må man faktisk kun arbejde 2 timer på en almindelig skoledag. Og det er på grund af ellers, det er fordi, når du er mellem 13 og 14 år, så er du jo cirka i gang med 8. og 9. klasse, og så mener regeringen, at der skal du være fokuseret på din karakter, fordi det er der, de fleste de får karakter i skolen, og derfor må du ikke bruge mere tid på dit arbejde, fordi du skal kunne holde på dine lektier. Fik vi også det? Korrekt. Så faktisk allerede har du faktisk vundet min eftertragtede krone her. Men vi tager lige de 2 andre også, bare for at gøre det. Hvor mange timer må en ungarbejder arbejde på alle andre dage end en skoledag, hvis man er over 15 år? Det var 8 timer. Og det er også rigtigt, AK. Hold det op. Okay, så nu har du altså 4 ud af 4 rigtige. Så må vi se, om du har den 5. rigtige. Men Teen Time var i Randers Storcenter, hvor vi interviewede en masse teenager, og vi spurgte dem så om de arbejdede over 12 timer om ugen. Så det som det 5. spørgsmål det består af, det er, tror du, at teenagerne fra Randers Storcenter arbejder mere end 12 timer om ugen? Mm. Og det er faktisk et lidt svært spørgsmål. Ja. Så vi strammet lidt op her. Men det tror jeg, de gør. Tror du, at de gør det? Så må vi jo lige se med her. Så kig med hjem på skærmene og se, om teenagerne gør det eller ikke. Har du et fritidsarbejde? Ja, det har jeg. Ja. Arbejder du så mere end 12 timer om ugen? Nej, det gør jeg ikke. Okay, hvad hedder du? Jeg hedder Malte Hvid. Malte Hvid, og har du et fritidsarbejde? Det har jeg. Ja, arbejder du så mere end 12 timer om ugen? Nej, det gør jeg ikke. Det gør du ikke. Okay. Har du et fritidsarbejde? Ja, det har jeg. Arbejder du så mere end 12 timer om ugen? Ja, det gør jeg. Okay. Hvad med dig? Har du et fritidsarbejde? Ja, det har jeg. Arbejder du så mere end 12 timer om ugen? Samlet set så ja. Det gør du simpelthen. Det er i orden. Tak skal I have. Arbejder du mere end 12 timer om ugen? Nej. Nej, det er i orden. Tak for det. Arbejder du mere end 12 timer om ugen? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det er i orden. Arbejder du mere end 12 timer om ugen? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Hej. Har du et fritidsjob? Ja, jeg følger en lille pige i skole, og så nogle gange passer jeg hen efter skole. Okay, så du er barnepige. Ja. Arbejder du så mere end 12 timer om ugen? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg
Jeg følger hende i skole hver dag, og så er det nogle gange hver anden uge, jeg passer ind. Okay. Tak for det. Så AK, her så vi altså netop videoen, og hvor vi fandt ud af, at teenagerne altså ikke arbejder over 12 timer i gennemsnit om ugen. Så det vil sige, at det femte spørgsmål, der vandt du desværre ikke. Men du fik alligevel 4 rigtige i min svære arbejdsquiz. Så kronen, den er din. Den kan du altså tage med hjem og erklære dig kongen over arbejdsreglerne eller et eller andet voldsomt. Mange tak. Selv tak. Og nu er det altså blevet tid til at snakke lidt om det her med at have et anderledes job, eller have et anderledes mål for ens liv. Derfor så har jeg altså inviteret dig, Andreas, ind i studiet. Mm. Goddag, Andreas, og velkommen til. Du, vi startede ud med at se et lille stykke af en rap, som du har lavet, som altså handler om det her med at gå efter sine drømme, og det er okay at ønske noget andet for ens liv, og det er okay, og du ved, at man bare skal gå all in og sådan. Mm. Og vil du ikke starte med at præsentere dig selv, så ved de også lige, hvem du er. Jamen, jeg hedder Andreas Sørensen, a.k.a. The Unknown Roar, som nu går nok kun er blevet Roar. Okay, så det er altså dit kunstnernavn? Roar, yes. Okay, mm. Okay. Jeg er, hvad er jeg nu, 21, det er lige blevet fantastisk. Det er helt vildt. jeg er lige flyttet her til Silkeborg, og det er super fedt. Vi har det sjovt, vi giver en gas, det er mega nice. Ja. Andreas, du har også lavet den her rap her, og hvad er det, som du gerne vil udtrykke med den? Ja, at der findes andre måder at leve livet på. At man ikke behøver at skulle være under det å, skulle tjene penge for at kunne leve. Altså, der er rigtig mange, jeg kender flere mennesker, for det skal være sandt. At der er simpelthen lever uden penge, og lever med i rigtig dårlige standarder, rigtig længe, for virkelig at træne og opbygge deres talent til, at det kan blive noget til noget helt ekstremt. Men nogle altså i forhold til det her med at gå efter sine drømme. Præcis. At man så nogle gange må spare lidt på nogle andre ting, for ligesom at nå derhen. Og så lige pludselig se, hvordan det bare eksploderer med fantastiske ting. Mm. Ja. Præcis. Okay. Så det, der er nogle af dem, der har noget af det, og der er nogle af dem, der ikke har. Det er, musik er en meget utaknemmelig genre, desværre. Ja. Det er ikke særlig nemt overhovedet. Det kan godt være rigtig besværligt. Så Andreas, bare lige for at få det hele på det rene, så er du har et håb og en drøm omkring at blive rapper, og, og det fedeste kunne vel være at kunne leve af at være rapper og sådan noget. Uden tvivl, yes. Ja, ja. Det er drømmen, at få lov til at stå foran rigtig mange mennesker, og tjene penge på det. Ja, det kunne garanteret være helt vildt fantastisk. Mm. Men det er jo umiddelbart ikke et helt almindeligt arbejde. Det er jo ikke sådan et 8-4 job, hvor man kommer ind og tænder sin computer, og så går igen og slår. True. Det er jo ikke det samme, der sker hver dag. Slet ikke. Men er det fedt at have en anderledes, et anderledes mål, eller kan det godt være lidt svært nogle gange? Er der folk, der ser skævt til det? Eller? Ja, det kommer meget. Altså rap og hiphop, det som jeg nu laver, ikke? Mm-hmm. Det er jo i forhold til, hvad genren består af. Den støtter omkring drukkultur, op omkring hvad kan man sige, objectifying. Hvad betyder det? Det er ikke helt med her. Det ved jeg. At man ser på kvinder som, er det noget, man kan opnå. Ikke? Det er alt sammen en rigtig kedelig kultur, faktisk. Okay, så det er så det, som du gerne vil ind og ændre, eller hvordan? Ja, jeg vil faktisk gerne sige, at det jeg laver, er egentlig slet ikke rap and hip hop. Det er slet ikke det, det står for. Det er faktisk noget helt andet, som skal være positivt, som skal være opbyggende, som skal være ting folk kan lytte på, og måske endda ved de lytter på det, tænker over hvilket valg, hvilket standard de har i deres liv, og måske endda ændrer deres holdninger og standarder. Så du har faktisk et mål om, at dit arbejde gerne må være noget, som der forandrer menneskers liv. Mm. Så det er jo et drømmejob af en helt anden kaliber, ikke også? Amen. Det er jo helt vildt. Mm. Men AK, har du nogensinde mødt nogen, som der har haft en sådan en anderledes drøm om at blive et eller andet, som for eksempel Andreas? Ja, jeg har en veninde, som også er inden for musikbranchen, som synger rigtig meget, og også har udgivet musikvideoer og sådan noget. Okay. Så ja, det er også noget, hun gerne vil prøve at leve af. Ja. Hvad med dig selv? Har du en eller anden drøm om at blive noget andet eller noget anderledes? Eller? Jeg ved ikke, om man ser det som anderledes, men jeg vil rigtig gerne være købmand og få min egen Rema. Mm. Fedt. Andreas, hvad tænker du om det her med at have store drømme, og du vil jo gerne være rapper, og AK her, hun vil jo gerne være købmand og være selvstændig og selv styre business. Er det svært i den her verden i dag, det her med at være lidt anderledes eller være meget målrettet? Altså, det burde det jo ikke være.
Jeg tænker, hvis man vil noget nok, hvis du vil, hvis du vil blive rig så meget, som du får træk vejret, så meget, som du har brug for det, så er det det, du bliver. Der er ikke meget der. Okay. Hvis du virkelig, hvis du jagter det så meget, som at du vil trække vejret, ikke, så ja. Skal det skam nok ske. Det er jeg ikke i tvivl om. Okay. Har du, nu er du ikke teenager længere. Desværre nej. Nej, men har du ønsket det her med at være wearer sådan i mange år, eller er det noget nyt, eller? Det er, jeg har desværre ikke helt styr på, hvor mange år det er, jeg har rappet. Jeg tror, det er 8, men jeg har sagt 8 i ret godt stykke tid, så jeg er lidt i tvivl om, hvordan det var lavet. Hvem ved? Måske. Okay. Men det er noget, jeg har haft ønsket, og okay. Det har været rigtig fedt. Og det er en enorm kultur, at skulle opleve. Der findes så mange forskellige slags mennesker. Der findes også rappere som jeg. Det er jeg ikke den eneste, heldigvis. Hvis jeg er det, så er det en kamp at kæmpe. Det er der ingen tvivl om. Så ja. Okay. Har det været lige hårdt hele vejen igennem, eller har du begyndt at kunne se nogle ændringer eller nogle mål gå i opfyldelse omkring den her anderledes drøm, du har? Altså, hvad kan man sige? Det er ikke som sådan, det har ikke som sådan været hårdt. Nej. Det har været rigtig meget fritid jo. Ja. Og så har jeg bare tænkt. Så der var noget, du har elsket imens? Ja, det har været noget, jeg har holdt rigtig meget at lave på siden af. Det er også, det er jo fedt med opmærksomheden, for at være helt ærlig, ikke? Ja, ja. Men det er helt sikkert ikke grunden til, at jeg gør det. Men det kan også godt være besværligt, for man kan godt tænke, at det blev til sådan noget, til noget, ikke? For drømmen er jo at blive, ja, at komme rundt verdenen, altså verden rundt og spille, hvor man nu kan, ikke? Men der er godt nok lang vej derhen, det er der ingen tvivl om. Så hvis man virkelig vil kæmpe for det, så er det også det værd i længden. Men altså igen, som sagt, musik er en rigtig utaknemmelig karriere, så det kampen er hård. Okay. Der er ikke meget der. Okay, så et kort råd her til sidst til nogen, som der sidder derhjemme og har en eller anden lidt anderledes lille passion, som der banker i hjertet. Practice makes perfect. Så øvelse gør mester. Øvelse gør mester. Så gå for din drømme. Mm. Sådan. Yes. Super fedt. Tusind tak for, at I kom ind i studiet i dag. Det har været rigtig fedt, og jeg tror på, at I har inspireret en masse teenager. Så det er så godt. I har i hvert fald inspireret mig. Det har været rigtig spændende at høre på jeres arbejdsliv. Jeg håber, I blev lige så inspireret, som jeg er blevet i aften. Jeg synes i hvert fald, det har været rigtig fedt at have AK og Andreas i studiet. Vi skal lige slutte af med at se den fulde rap, som Andreas har lavet, og jeg håber, at du vil blive endnu mere inspireret at se den, og at vi ses næste gang til Teen Time. We go crazy, we love much, we stay free. You can catch us, cause we're on that live spree. And we work hard, we take part, we think smart. Shackle breakers when there is no guard. We go beyond what normal folks don't go, because self-believing is one way we grow. And fear is definitely not that part of our being. Look, successful are we anyway because of the king. Yeah, we party makers, dream chasers, caretakers, not categorizable because we live as life changers. Changing life is what we do when we go hard. We stay positive, especially when we do it with our heart. But you have to figure out what you let them stand for. Already now people try to copy me, but they can't roar. Be original, make something no one has heard about before. Then I'm sure if you succeed, they will just want to have more. Come on! Yeah. Oh, come on. I love that. It's sick and crazy.